Erik Halvorsen havde altid kendt prisen for hver sejr. Som 45-åring ledede han et af landets største teknologiske imperier, bygget stein for stein over 15 år med kirurgiske beslutninger og ubøjelig vision. Herskabshuset i Holmenkollen, omringet af høje mure og pletfrie hager, var det fysiske spejlet på det, han troede, han havde opnået, total kontrol over egen skæbne. Men det var en spræk i den perfekte rustningen, og den hed Ingrid. Hans mor, kvinden, som havde opdraget ham alene, mens hun gjorde ekstraordinære personlige ofre for at sikre ham den bedste uddannelsen og mulighederne, kæmpede nå mod en degenerativ sygdom, som sagte stjal bevægelserne hendes. Hver konsultation førte med sig en ny justering i medicineringen, en ny begrænsning, et nyt lag af skørhed over den kvinde, han altid havde kendt som en fæstning. Og netop derfor, fordi han så hende som en, som var i stand til at læse mellem linjerne i livet, kunne Erik ikke helt ignorere ordene Ingrid havde gentaget i flere måneder. Denne Jenta er ikke, hvad hun giver sig ud for, min søn, sagde hun, siddende i den tilpassede lænestolen på rummet sit, og observerede med de fortsat skarpe øjnene. Det er noget ved hende, som forandrer se, når hun tror ingen ser. Erik modstod. Solvej Hansen var alt, han troede, han lette etter. Vakker, elegant, uddannet inden administration fra en prestigefyldt international skole, med den letheden i at bevæge sig på bedriftsmiddager, som virkede medfødt. Hun passede perfekt ind i billedet, han havde bygget for sig selv. Og mere end det, hun virkede at elske ham. Men Ingrids ord havde vægten af en, som aldrig havde fejlet i at bedømme karakter. I bilen på vej til nok en konsultation ved Rigshospitalet tog hun op emnet igen, denne gangen med en hast, som Erik ikke kunne ignorere. Jeg beder dig bare om en ting, Erik, sagde Ingrid, og snudde ansigtet sagte mod sønnen. Stemmen kom fast ud, til trods for den skøre kroppen. Før du tager det næste sted med hende, observer, hvordan hun behandler mig, når du ikke er i nærheden. Observer, hvad hun gør, når hun tror, hun er alene. Han klemte hardt rundt rattet, kjæven spændt. En del af ham ville afvise det som en overbeskyttende mors paranoia. Men en anden del, den som havde gjort ham til en succesfuld forretningsmand, den som vidste at læse mønstre, der andre bare så tilfældigheder, anerkendte mønstret i sine egne undertrykte tvivl. Små ting. Måtten Solvej nogen ganger sig på Ingrid, når hun troede ingen lade mærke til det. Den subtile ændringen i stemmelejet, når hun snakkede om svigermoren til vennene sine. Hvor ofte hun foreslog lange rejser akkurat, når Ingrids helse forværrede sig, slik blev planen født. Og som enhver god strateg bestemte Erik sig for, at han trængte ægte information, ikke spekulation. Han måtte se med egne øjne, hvad som skete, når han ikke var til stede. Tidlig torsdag morgen iscenesatte han afrejsen til Singapore. Koffertene var pakket, dokumenterne ordnet, forretningsmødet behørig aftalt. Han kyssede Solvej ved døren, lovede at være tilbage om nogle dage, og steg ind i bilen med chaufføren. Hun vinkede fra balkongen, vakker i sin silkerobe, det perfekte smilet klistret til ansigtet. Nogle få kilometer under byttede Erik plads. Chaufføren fortsatte til flypladsen med passet hans, mens forretningsmanden kørte tilbage i en diskret sedan og tog sig ind via serviceindgangen bag ejendommen. Karin, husholdersken, som havde tjent familien i over 20 år, ventede på ham med stærk kaffe og et bekymret blik. Jeg håber, fru Ingrid tager fejl her, Erik, sagde Karin, og ledede ham gennem servicekorridorerne til et afsidesliggende rum. Men hvis hun ikke gør det? Hun fuldførte ikke sætningen. Det var ikke nødvendigt. Rummet havde tilgang til sikkerhedskameraerne og en direkte intercom med Ingrids suite. Erik installerede CD'er, følte vægten af det hele. Hvis han tog fejl, ville han ødelægge tilliden til kvinden, han elskede, men hvis han havde ret, det tog ikke lang tid, før svaret kom. Rundt klokken 10 om morgenen så han Solvej dukke op på skærmen fra hovedstuen. Hun havde på set trange træningsklæder og holdt en mobiltelefon, Erik aldrig havde set. Hun svarede på en samtale, og stemmen skiftede fuldstændig register. Du kan tage det med ro, han drog til Singapore, det sagde Solvej, mens hun gik rundt i stuen, med den selvsikkerheden man har, når man ved, man er alene. Han bliver borte i mindst en uge. Erik skruede op volumet, hjertet accelererede. Gamla fortsætter at klamre se til ham som altid, den fortsatte hun, og det var en foragt i stemmen, han aldrig havde hørt før. Men det bliver ikke længe. Efter at vi gifter os, skal jeg overbevise ham om, at et luksuriøst botilbud er det bedste for hende. Langt under os, skønner du. Hun lå. Det var en kald,
kalkuleret latter, som fik Eriks blod til at fryse i årene. Bjørn kommer hit i eftermiddag. Karin har fri. Det er den perfekte muligheden for os til at gå gennem de dokumenterne, du nævnte. Samtalen blev afsluttet. Erik stod urørlig foran skærmene, bearbejdede det han netop havde hørt. Det var ikke bare økonomisk interesse. Det var bevist grusomhed mod kvinden, han elskede mest i verden. Minutter senere så han Solveig komme ind på Ingrids rum med et frokostbræt. Forvandlingen var skræmmende. Smilet var tilbage, stemmen blev sødt melodiøs. "Godmorgen, Ingrid," sagde Solveig med den indstuderede glæden. "Jeg har taget med din favoritkaffe. Hvordan føler du dig i dag?" Ingrid betragtede hende længe, før hun svarede, og Erik genkendte det blikket. Moren hans evaluerede, målte, bekræftede sine egne mistanker. "Jeg er bra, tak," svarede Ingrid, og tog imod koppen med skælvende hænder. Solveig trak en stol nærmere og satte sig for nært, med den påtvungne intimiteten enkelte bruger for at virke varme, når de i virkeligheden invaderer andres rum. "Du ved, Ingrid, jeg har tænkt mye på fremtiden," begyndte forloveden, og Erik forstod, hvor dette bar hen. "Efter at Erik og jeg gifter os, er jeg sikker på, at du vil ønske dig mere komfort, mere specialiseret omsorg. Det findes fantastiske steder med medicinsk personel døgnet rundt, aktiviteter, vakre hager. Du snakker om at tage mig ud af mit eget hjem," sagde Ingrid, stemmen fast til trods for kroppens skørhed. "Nej, selvfølgelig ikke," protesterede Solveig, men smilet vaklede et brøkdels sekund. "Jeg snakker om bedre pleje for dig. Erik jobber så mye, og jeg bliver også optaget med at administrere nogen af selskabene hans. Det ville være egoistisk af os at ikke sørge for, at du får bedst mulig assistance." Stilheden, som fulgte, var tung. Ingrid tog en slurk af kaffen, ynende festet på sin potentielle svigerdatter. "Tak for bekymringen," sagde hun til slut, "men dette er mit hjem. Det er her, jeg opdrog sønnen min. Det er her, jeg har tænkt at blive." Solveig beholdt smilet, men ynene smalnede let. Erik genkendte det udtrykket. Det var det samme, han så hos bedriftsledere, når de blev modsagt, den kalkulerede kulden under den sociale masken. Klart, sagde Solveig og rejste se. "Vi lader denne samtalen ligge til et andet tidspunkt. Hvil dig, Ingrid." Da døren lukkede sig, så Ingrid direkte på det skjulte kameraet, hun vidste var der, og nikkede sagte. Det var en stille bekræftelse, et ordløst "jeg sagde det jo." Og det knuste Eriks hjerte på en måde, ingen forretningsmæssig konkurs nogensinde havde klart. Men det værste genstod fortsat. Eftermiddagen kom med Bjørn Hansen, og med ham bekræftelsen på, at alt Erik frygtede bare var overfladen af en mye dybere råttenhed. Han ankom i en importet cabriolet, selvsikker og med gel i håret, klædt i mærkeklæder, som råbte letjente penger. Solveig mødte ham ved døren med et kys, som ikke havde noget broderlig ved se, selvom Erik hørte hende kalde ham lillebror sekunder senere. De gik ret ind på hans kontor. Erik knyttede nævne, mens han så Bjørn sætte sig i stolen hans, føttene på palisanderbordet, mens Solveig åbnede skuffer med en nøkkel, hun skjulte, men som hun tydeligt vidste, hvor var gemt. "Så det er den berømte Safen," sagde Bjørn og pegte på maleriet på væggen. "Bakken Harald Solberg. Så kliché. Ikke undervurder de rikes forudsigerhed, bror," svarede Solveig lene. "De tror subtilitet er at bruge kunstværk for at skjule hemmelighederne sine." Hun trak en tyk perm ud af en låst skuff. "Her er ægtepagten. Advokaten Hans har forberedt den med alle tænkelige beskyttelser," sagde Solveig og bladede gennem sidene. "Men jeg har allerede snakket med fyren, du anbefalte mig. Han kan ændre nogle klausuler, uden at det virker som forfalskning. Efter at vi har signet, vil jeg, i tilfælde skilsmisse, sitte igen med halvparten af alt." "Halvparten af 1 milliard, mumlede Bjørn og plystret. "Ikke dårligt for nogle måneder med skuespil." "Og det bliver enklere, end vi troede," fortsatte Solveig, og satte sig på armlænet til stolen Bjørn sat i. "Fordi den gamle ikke kommer til at vare længe." Luften syntes at forsvinde fra Eriks lunger. Han lente sig nærmere skærmen, ansigtet bare centimeter fra monitoren, hver muskel spændt som stål. "Hvad mener du med det?" spurgte Bjørn, men tonen var ikke overraskelse. Den var medskyldig. "Efter brylluppet ansætter vi en privat sygeplejer. Nogen, som svarer til os, ikke Erik," forklarede Solveig, stemmen lav men fast. "Vi øger gradvist doseringen af medicinerne hendes. Ikke noget bråt, ikke noget mistænkeligt, bare
fremskynder det, som allerede sker. Om nogle måneder vil hun være så svækket, at indlæggelse bliver uundgåelig, og dødsfald på grund af komplikationer fra sygdommen. Ingen stiller spørgsmål. Erik kendte gallen stige i halsen. Hænderne han skalv så myge, at han måtte støtte dem mod bordet for ikke at falde. Det var ikke bare grådighed, det var ikke bare løgn, det var overlagt drab. Han hørte sin forlovede planlægge at dræbe hans mor. Og Erik, spurgte Bjørn. Kommer han ikke til at fatte mistanke? Erik er blind, sagde Solveig med foragt. Blind af ego. Af ønsket om at have den perfekte kvinde ved sin side på sociale arrangementer. Blind af illusionen om, at han har bygget et fejlfrit liv. Så længe jeg mater den illusionen, vil han tro, hvad jeg vil. Hun rejste seg, gik bort til vinduet, armene krydset, og så ud i hagen, der Ingrid plejede at gå, når hun fortsat klarte det. Den gamle har altid set på mig, som om hun vidste. Som om hun så ret gennem mig, fortsatte Solveig. Og det var ægte raseri i stemmen hendes nå. Kvinder som hende, som tror de er moralsk overlegne, fordi de opdrog en søn alene, gør mig kvalm. Hun accepterede mig aldrig. Vel, snart er hun ikke her til at acceptere nogen. Det var i dette øjeblikket, at intercomen på Eriks rum gav et signal. Karin i kontrolleret panik viskede, Doktor, hun gik ind på Ingrid Halvorsens rum igen. Gav hende mere mediciner og låste døren. Jeg kommer mig ikke ind. Erik tænkte ikke. Han handlede bare. Han løb gennem servicegangene, op trappene, kom til døren til Ingrids suite og fandt den låst indenfra. På den andre siden hørte han morens tunge pust de svage anstrengelserne for at bede om hjælp. Med en tung bronzekandelaber fra gangen brød han op døren med 3 voldsomme slag. Træværket gav etter, og han stormede ind, fandt Ingrid svæt, blæk, prøvede at nå telefonen ved siden af sengen. Medicinboksen var væltet, flere rum tomme. Mamma, råbte Erik, løb bort til hende. Mamma, se på mig! Ingrid åbnede øjnene med anstrengelse, kendte ikke sønnen sin. Hun prøvede at snakke, men ordene var slæbende, forvirrede. Karin, ring doktor Sverdrup nå, beordrede Erik, greb mobilen, og ring efter en ambulance. Familiens leje, som boede et par kvartaler under, ankom selv før ambulancen. Efter at have undersøgt Ingrid raskt og tjekket de tomme medicinpakkerne, bekræftede han med alvor. Overdose af angstdæmpende og sovemediciner. En farlig kombination, specielt med hendes tilstand. Men vi kom tidsnok. Vi må tage hende til sygehuset med en gang. Mens ambulancepersonellet gjorde Ingrid klar for transport, hørte Erik skridt i trappen. Han snudede se, og så Solveig stå i døråbningen til rummet, ansigtet hvidt som papir. Bak hende prøvede Bjørn at gøre sig usynlig. Forretningsmanden gik langsomt mod dem. Hvert skridt var målt, kontrolleret, for han vidste, at hvis han mistede kontrollen nå, ville han gøre noget, som ville forvandle ham til noget like ille som dem. Du er her, viskede Solveig, stemmen skalv. Du skulle være i Singapore. Jeg skulle været mange steder, svarte Erik, stemmen farlig lav. Men jeg bestemte mig for at blive. Bestemte mig for at se, hvem du virkelig er, når du tror ingen ser på. Han stoppede nogen få skridt fra hende, øjnene festet på hendes, så panikken siger ind. Jeg så alt. Jeg hørte alt. Opringningen i morges om Gamla. Samtalen med broren din om at ændre ægtepagten. Planene om at tage livet af moren min lidt etterligt, ramset Erik op af hvert ud kom ud som en dum. Og nå dette. Du gav hende en overdose med mediciner. Du prøvede at dræbe moren min. Nej, skræk Solveig, tårne begyndte at trille. Det var ikke sådan. Jeg prøvede bare at hjælpe, hun bag om medicinene, jeg vidste ikke. Ikke lyv til mig, afbrød Erik, stemmen som is. Ikke nå. Ikke etter, at jeg har hørt dig planlægge alt dette med den ormen bag dig. Bjørn tog et skridt tilbage, tydelig på jagt efter en flugtrute. Du har 10 minutter, sagde Erik, så på klokken. 10 minutter til at pakke sakkene dine og komme dig ud af huset mit. Hvis du fortsætter her om 11 minutter, ringer jeg politiet og anmelder dig formelt for drabsforsøg. Jeg har alle optagene. Hvert ord dere sagde, hver plan dere lag. 10 minutter. Erik, vær så snil, gråd Solveig faldt på knæerne. Jeg elsker dig. Alt var en misforståelse, lad mig forklare. 9,5 minut, sagde han, snude ryggen til. Bjørn var den første til at løbe ud. Solveig blev stående der i nogle sekunder til hulket, men da hun indså, at Erik ikke ville trække sig, rejste hun sig til slut og løb mod rummet sit.
Karin dukkede op ved siden af Erik og rørte forsigtigt ved armen hans. Ambulancen tager med fru Ingrid. Doktoren sagde, hun kom til Åbli Bra, informerede husholdersken, stemmen fyldt med følelser. De gjorde det rette. Moren deres havde ret angående hende. Min mor har altid ret, mumlede Erik, og følte endelig vægten af alt falde over ham. Jeg var bare for blind til at se det. 8 minutter senere gik Solveig Hansen ud indgangsdøren med en improviseret kuffert, øjnene røde. Masken til den perfekte bruden fuldstændig knust. Hun så se ikke tilbage. Erik observerede bilen hendes forsvinde gennem porten og følte en mærkelig blanding af lettelse og ødelæggelse. Han havde mistet kvinden, han troede han elskede, men reddet den eneste personen, som virkelig betydede noget. Mens han kørte til sygehuset, fulgte en eneste vished ham. Aldrig mere skulle han stole kun på udseendet. Aldrig mere skulle han ignorere tegnene. Og aldrig skulle han undervurdere instinktet til kvinden, som havde bragt ham til verden. Sygehuset blev et andre hjem de følgende ukene. Ingrid kom sagte, men hvert lille fremskridt blev fejret som en sejr. Og det var der, mellem hvide korridorer og lugt af antiseptisk middel, at Erik mødte Lena Strøm. Hun havde intense grønne øjne og en tilstedeværelse, som krævede respekt uden at trænge et eneste ord. Som specialsygeplejer for patienter med degenerative sygdommer blev hun tildelt at tage se af Ingrid på ettermiddagsskiftet, og Erik, traumatiseret af det nylige sviget, mødte hende med en kulde, som grænsede til fjendtlighed. Jeg må se dokumenterne deres. Alle sammen, sagde han med armene krydset, og blokerede indgangen til rummet. Lena blev ikke fornærmet. Hun åbnede ganske enkelt væsken sin og strakte frem professionskortet, diplomene, specialiseringsbeviset, alt organiseret i en gennemsigtig mappe. Her er det. Autorisering, bevis fra Sygeplejerforbundet. Specialiseringer, sagde hun roligt. Jeg forstår forsigtigheden deres, herr Halvorsen. Om jeg var i deres sted, ville jeg gjort det samme. Svaret tog ham på sengen. Det var ingen defensivitet, ingen såret stolthed, kun genuin forståelse. Jeg skal gøre jobben min så godt jeg kan, fortsatte Lena, mens hun lagde bort dokumenterne. Men jeg trænger, at de forstår én ting. Jeg jobber ikke for dem, jeg jobber for hende, for fru Ingrid. Mit engagement er for hendes velvære og værdighed. Hvis jeg på noget tidspunkt føler, at mine professionelle beslutninger bliver stillet spørgsmål ved på en måde, som skader patienten, vil jeg hente ind ansvarlig leje for åmejle. Er det klart? Erik blunkede og bearbejdede det. Hun havde akkurat etableret klare professionelle grænser, forsvaret patientens autonomi og gjort alt dette med en fast respekt, som ikke krævede undskyldninger. Det er klart, sagde han til slut og flyttede sig bort fra døren. I de følgende dage observerede han Lena i arbejde. Hun snakkede med Ingrid om norsk litteratur, specielt Herbjørg Warsmo. Hun justerede puter forsigtigt, forklarede hver medicin, før hun gav den, og behandlede patienten ikke som en skør ældre kvinde, men som et komplet menneske, som fortjente at have en stemme i sin egen behandling. Dr. Sverdrup foreslog specialiseret fysioterapi, sagde Lena en ettermiddag, og viste frem lidt forskning, hun havde gjort. Det findes en udmærket professionel, som jobber med neurorehabiliteringsteknikker, med lines og din godkendelse selvfølgelig. Ingrid takkede ja, og resultaterne begyndte at vise sig. Det var ikke et mirakel, heller ingen kur. Men det var bevægelse, der det tidligere kun havde været stivhed. Det var håb, der det tidligere havde været resignation. Karin, som observerede alt med sine erfarne øjne fra den, som havde kendt familien i flere 10 år, begyndte at snakke med Lena om krydder og blomster. De to udviklede et stille kammeratskab, baseret på gensidig respekt, og den delte omsorgen for Ingrid. Erik mærkede alt dette, og gradvis væk hans mistillid pladsen for noget mere komplekst. Beundring kanskje, eller erkendelsen af, at han stod over for nogen genuint god, noget han begyndte at tro ikke længere eksisterede. En ettermiddag fandt han Lena læsende for Ingrid på den tilpassede verandaen. Det var en novelle af Kjeld Askildsen, og stemmen hendes havde den naturlige kadensen til en, som virkelig sætter pris på ordene. Du liker litteratur, bemærkede Erik Lena se mod dørkarmen. Jeg liker, hvad den gør for mennesker, svarte Lena, og markerede siden. Fru Ingrid fortalte mig, at hun altid læste for dig, da du var barn. At hun lærte dig at elske historier, før hun lærte dig at tjene penge. Han følte noget stramme sig i brystet.
Solvej havde aldrig spurgt om barndommen hans. Hun havde aldrig vist ægte interesse for Ingrid som person, bare som en hindring. Lena drømmer om at åbne en holistisk rehabiliterings- og velværeklinik, sagde Ingrid pludselig, stemmen stærkere end den havde været på måneder. For folk som mig, men som ikke har tilgang til slikke avancerede og helhetlige tilbud. Det er ikke akkurat en drøm, fru Ingrid, rettede Lena, lidt flau. Det er mere en fjern idé. Hvorfor fjernt, vi spurgte Erik, idet han gik ind og satte sig. Fordi idéer trænger struktur, ressourcer, ledelse. Jeg forstår palliativ pleje og neurorehabilitering. Jeg forstår ikke administration, investeringer, byråkrati, forklarede hun ærligt. Så foreløbig holder jeg mig til det, jeg kan, og tage vare på mennesker en om gangen. Noget klikkede i Eriks sind. En mulighed til at forene hans evne til at bygge strukturer med et formål, som virkelig betyder noget. Men han sagde ingenting endnu. Han arkiverede bare den informationen, lod den modnes. I mellemtiden krævede næringslivet sin pris. Hans langvarige fravær og det pludselige bruddet af forlovelsen gav næring til rygter. I et anspændt styremøde antydede finansdirektøren, at personlig ustabilitet kompromitterede lederskabet. Erik kunne have løjet, kunne have fundet på en eller anden bedriftsundskyldning, men noget havde forandret sig i ham. Det er sandt, sagde han, og så på hvert enkelt styremedlem. Jeg gjorde en alvorlig fejlvurdering, da jeg stolte på en person med tvivlsom karakter, men jeg rettede op denne fejlen, før den kostede noget uopretteligt. På samme måde som jeg i løbet af disse 15 årene har korrigeret fejlagtige forretningsbeslutninger, når jeg indså, at de var gale. Stilheden var tung. Så snakkede det ældste styremedlemmet Astrid Olsen. Ledere, som indrømmer fejl og retter dem op, er mere pålidelige end de, som later, som om de aldrig fejler. Jeg foreslår, at vi går videre. Afstemningen holdt ham i stillingen. Men vigtigere end det, Erik forlot mødet med en følelse af at have genvundet noget, af at se selv ved at indrømme sårbarhed. I herskabshuset forvandlede Karin den gamle hovedsuiten til et koseligt tilflugtssted for Ingrid. Varme farver erstattede kalde toner. Den ældre kvindens favoritlæsestol kom tilbage til sin æresplads. Lena koordinerede plejen med professionel præcision og ægte hengivenhed. Og mellem hvert besøg snakkede hun og Erik om bøger, om mening, om klinikprojektet. Tilnærmingen var diskret, men Ingrid og Karin lagde mærke til det, og de opmuntrede det diskret. Men fortiden var endnu ikke over. Advokaten ringte en lørdag eftermiddag med en advarsel. Solvej og Bjørn var tilbage, stillede spørgsmål om rutiner, om herskabshuset, om Lena. De planlægger noget, sagde advokaten. Sikkerhedsteamet fangede op en falsk e-post sendt til frøken Strøm, angiveligt fra et sygehus, som inviterede hende til at diskutere finansiering af klinikken. Det var en fælde, og Erik, i stedet for bare at cancellere og gemme sig, bestemte sig for Ås nu-spillet. Han samlede Ingrid, Lena, Karin og sikkerhedsteamet. De svarede på e-posten, aftalte mødet, men sendte i stedet for Lena en forklædt privatdetektiv, udstyret med kamera og mikrofon. Et polititeam og Erik selv ville følge med fra en varebil i nærheden. Den aftalte morgenen var pladsen foran det angivne forretningsbygget på Aker Brygge tilsyneladende tom. Den falske Lena ankom i tide, og så se rundt, som om hun ledte efter nogen. Solvej og Bjørn dukkede op fra en nærliggende café. De nærmede sig med indstuderede smil, men detektiven, som var Trent, mærkede spændingen. Lena, så bra, at du kom, sagde Solvej og prøvede at tage kvindens arm. Skal vi gå til et mere tilbagetrukket sted for at snakke om projektet? Her er det flot, svarede detektiven og holdt afstand. Bjørn blev utålmodig først. Han prøvede at presse samtalen og kom for nærme. Og det var da Solvej, som mistede kontrollen over sin egen diskretion, sagde lavt, men tydeligt. Den gamle skulle være død for længe siden, men siden hun ikke er det, tager vi hånd om dig og hende på en gang. Og denne gangen skal Erik betale dyrt for at have ydmyget mig. Ordene blev fanget perfekt af udstyret. Det var tilståelsen, de trængte. Efterforskeren gav signalet. Civile politifolk omringede parret øjeblikkeligt. Politi. Der er arrestet for forsøg på kidnapping, konspiration og drabstrusler, kunggjorde efterforskeren, mens hun viste frem legitimationen. Bjørn overgav sig næsten umiddelbart, hændene i vejret. Ansigtet hans var tappet for farve. Solvej prøvede at løbe, men blev standset af 2 agenter. Solbrillerne hendes faldt af,
og afslørte et ansigt forvrængt af raseri og desperation. Dette er et komplot, han skylder mig, jeg havde ret, skreg hun, mens håndjernene smalt rundt håndledene hendes. I varebilen så Erik på i stilhed. Det var ingen tilfredsstillelse i dette øjeblikket, kun en nødvendig afslutning. Cyklusen af frygt og manipulation tog endelig slut, ikke af hævn, men af retfærdighed. Tilbage på herskabshuset den eftermiddagen virkede freden endelig mulig. Ingrid kom se mere og mere. Agnes Strøm, Lenas mor, var indlogeret der, indtil alt var afklaret. Karin forberedte en speciel middag. På verandaen, mens de så på hagen, som blev badet i solnedgangens lys, stod Erik og Lena side om side. En behagelig stilhed, den typen, som bare eksisterer mellem mennesker, som ikke trænger at fylde hvert sekund med ord. Ved du, Dina, begyndte Erik, jeg blev forelsket i refleksioner tidligere, i mennesker, som viste mig det, jeg ville se af mig selv, billedet af succes, kontrol, perfektion. Og nu, spurgte Lena mygt. Nu har jeg lært, at det modigste er at tillade se og se sandheden, selv når det gør vondt. Og at tillade se og stole på igen, selv med frygten, svarte han, og snude se for at se på hende. Du viste mig det. Din mor viste mig det. Hver gang du satte grænser, forsvarte min mors autonomi, nægtede at være noget mindre end autentisk. Han trak pusten dybt og samlet mod. Jeg ønsker at være partner i klinikken. Ikke bare donere penge på afstand. Vær en ægte partner. Tilby ledelse, ressourcer, tilstedeværelse. Dele byrden af drømmen, hvis du accepterer. Lena så længe på ham, de grønne øjnene læste mellem linjerne, slik Ingrid altid havde gjort. Jeg accepterer, sagde hun til slut. Projektet og den underforståede invitationen til at bygge en vag sammen. Men med en betingelse, ærlighed altid. Selv når det er vanskeligt, selv når det gør vondt. Ærlighed altid, lovede Erik. Da hindene deres flettede sig sammen, var det ingen fyrværkeri eller dramatisk musik. Bare den stille og faste beslutningen om at gå videre med åbne øjne, med sandheden som vejviser, og med vidsheden om, at kærligheden, som begyndte at spire, havde rødder i fast grund. Indefra, gennem verandavinduet, observerede Ingrid de to og smilte. Agnes Strøm nærmede sig og fulgte venindens blik. Sønnen din har fundet nogen ægte denne gangen, sagde Agnes Strøm. Han fandt nogen, som lader ham være sand også, korrigerede Ingrid med stemmen fyldt af tilfredshed. Og det, min kære, gør hele forskellen. Karin dukkede op i døråbningen og kun gjorde, at middagen var serveret. Og for første gang på måneder fyldtes Halvorsen herskabshuset ikke af nøje konstruerede facader, men af ægte latter, ægte samtaler og den trøstende følelsen af, at etter så mye storm var det endelig trygt at sænke garden og bare være hjemme.